Endnu en dag i paradis. Vi har været ude og undersøge, hvordan de studerende på KEA får en lille smule paradis ind i deres hverdag. I guess what I find paradise in is 10 a.m. coffee every day and coming to somewhere a little bit more quiet or shady on a hot day like today. So that's my paradise in every day. Det, der gør min dag bedre, det er min cykeltur om morgenen. Jeg elsker at komme ud og cykle, og solen skinner. Det er, når man møder ind om morgenen, og vi siger godmorgen til hinanden, så starter dagen rigtig godt.